i dag, vi skal lave en musik. Det er mig, der starter. Okay, vil I høre min musik? Først skal jeg lige gøre mig klar. Stop julen for all din ene fej. Når vi viser den og den anden lav. Kan du spise min lille anden lav? Jeg sagde til dig, skrev med dig for 6 minutter siden. Det sker nogle gange. Farvel, det sker allerede. Vi er færdige.